Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg et nyt afsnit til jer af festfredagsserien. Jeg er kommet ind i en rigtig god rutine med at få filmet om søndagen, så jeg har noget at lægge ud til jer. Og derfor har jeg også fået lidt mere hvad kan man sige, tid og overskud til at filme de her make-up looks. Det var lidt svært nogle gange, når man går med makeup i hverdagen og filme makeup look, fordi så skulle jeg hjem tage det af, tage den makeup af, jeg havde haft på, og så lægge noget nyt. Og det et eller andet sted, så synes jeg egentlig, at det har været spild af sådan noget produkter, og to, så har det bare været sådan noget, jeg ikke har overskud, eller haft overskud til, når jeg så kom hjem. Så derfor er det rigtig fedt, at jeg er begyndt at have den her rutine med at få filmet om søndagen. Men som I kan se, har jeg faktisk lidt på. Jeg har primer, øjenbryn, foundation, concealer og pudder. Og jeg har lavet en liste nede i beskrivelsesboksen, der kan I se det, jeg har på. Men jeg vil gerne have den her videos fokus kom til at være på Max Patrick Star sommerkollektion fra sidste år. Jeg købte det her sæt for sådan, var det 250 kr. Jeg tror det stod til, kan det ikke passe det, at det stod til 500 kr. Eller sådan noget. Det var i hvert fald på de der 40%, der de har på dem de kalder goodbyes. Der er sådan en sektion inde på Max hjemmeside, der hedder goodbyes. Og så mener jeg, det er 40% der på. Og der købte jeg sættet. Det var i sådan et her sæt med alle de her tre ting. Jeg tror at det kun det var sådan 250 kr. Jeg gav for det. Det var vildt billigt, så derfor slog jeg til. Og jeg tænker, at det er det, jeg gerne vil have, at fokus er på i dag. Så derfor har jeg lagt det andet, og så har jeg lige noget makeup her, som er blush og highlighter og mascara og lip liner, som ikke er derfra, men som jeg bare ligger uden for kamera. Men jeg tænker, at vi skal starte med øjnene, fordi det er en ny øjenskygge. Normalt vil jeg lægge min base med bronzer og highlighter, men fordi det er en ny palette, vil jeg gerne lige teste den af og se, om det, der kommer fallout. Og det vil være rigtig ærgerligt at lægge en rigtig, rigtig flot base. Sådan. Altså, min foundation er sådan lidt... Ja, ja, ikke. Altså, det gør ikke så meget, så kan jeg lige touch up med noget concealer eller et eller andet. Men hvis jeg får lagt alt det andet, så synes jeg, det vil være lidt synd, hvis det bliver rigtigt. Altså når det... Så derfor så tænker jeg, at vi lige kan tage et look, eller et look, vi kan lige tage et kig på paletten. Den kommer i den her blå farve med turkisblå og mørkeblå, og så står der Patrick Star henover med MAC. Bagpå står der selvfølgelig, at det er Heat, hedder paletten, og så er der 4 eyeshadow i, og så står navnene der så. Men hvis vi så åbner den her, så kan I se, der er 4 farver i. Der er en matte, to matte og 2 shimmery. Og de matte vil jeg nok bruge til, hvad hedder nu, creasen. Hvis I kan se, der er noget brugt noget af den, så det er altså bare til at lave swatches. Men jeg tænker, at jeg bare vil hoppe ind i det. Jeg sætter mig lige lidt skråt, fordi det synes jeg fungerer rigtig godt, når jeg laver makeup looks. Jeg bruger bare lige bronzeren som spejl, fordi der er et lille spejl. Jeg tænker, hvis vi starter med den lyse af farverne, der var op i siden, og så prøver jeg at bruge dem i globen. Jeg har lige taget min øjenbryn, og så har jeg de der skide små lortehår over det hele. Pisse irriterende. Jeg er ikke så meget til mørke farver i globen, faktisk. Men jeg tænker, at for at prøve den af, det kommer an på, hvad jeg laver look. Men til sådan en stille og rolig look, der bliver det bare sådan en farve, hvor det lige markerer det. Ikke? Men jeg tænker, at vi godt kunne prøve... den mørke i os, for ligesom sådan at give det lidt mere kant og lidt mere dybde. Og det er bare sådan en meget lille du, jeg putter i hernede.
Det giver det lidt mere kant og lidt mere sådan, ja, dybde. Så tænker jeg, at nu viser jeg lige, jeg startede med at gå ind med den der i globelinjen, og så den der ovenpå i globelinjen. Og så tænker jeg, at til den her bluse vil den her røde farve heroppe være ret pæn. Så jeg tager bare sådan en flad og en skyggebørste fra Noble Nordic. Og lidt produkt på, selvfølgelig. Ellers så giver det jo ikke så meget. Og så pakker jeg den bare på. Sådan. Så lige en lille smule mere. Look, en farve i globelinjen, og så en farve henover. Jeg vil skrive farverne nede i beskrivelsesboksen. Også hvad det er for en farve. Jeg har faktisk skrevet dem i rækkefølge nede i beskrivelsesboksen af, hvad jeg har brugt dem. Så det skulle være til at finde ud af. Jeg vil hoppe videre til noget bronzer. Bronzeren ser sådan her ud. Rigtig, rigtig fin med nogle sommerfarver. Og så står der selvfølgelig Patrick Star henover. Og MAC. Så er der et spejl, som jeg lige holder for, ellers bliver det blændet. Og så er der den her. Jeg har taget en lidt mørkere foundation på i dag, fordi sidst jeg havde min yndlings foundation på, Urban Decay, der kunne jeg se, den var alt for lys i det her, i det her lys. Så derfor har jeg prøvet med lidt mørkere i en, og den her, den er sådan meget mørk. Det er en sommerfarve for mig. Altså om vinteren vil den her være alt for, for mørk til mig. Så derfor tænker jeg, at vi bare prøver. Jeg tror, den vil passe ret godt til den her foundation faktisk. Så en lille smule på hele børsten, så vi får et jævnt lag, og så ellers bare der, hvor man plejer at, eller der, hvor jeg plejer at lægge bronzer. Jeg kan godt lide at pakke hele børsten ind, når den er så stor her, og sådan stor og rundt, for at det giver sådan en jævn ensartethed, hvis man kan sige det sådan. Så det ikke kun er et sted, der kommer produkt. Men jeg passer meget på med den her, fordi jeg er bange for, at den kommer til at blive for mørk, hvis jeg putter for meget på. Så meget let hen over hele børsten. Et meget lille spejl. Jeg kan godt mærke, at jeg er vant til sådan nogle kæmpe store nogle. Men ja, okay, jeg fandt lige lidt større spejl, så jeg kan se, hvad jeg laver her egentlig. Øjenmakeup er fint nok, fordi det er jo bare sådan nogle små huller, man lige skal kigge på. Men, og den her, den er faktisk også rigtig, rigtig pæn. Den ligger ret pænt på min hud. Ja, det er da sådan meget tilfreds med. Altså, den passer faktisk meget godt til den her foundation, så den kommer nok til at passe også til mine sommerfoundations. Jeg vil lige lægge noget highlighter og noget blush, sådan off camera. Jeg har to opportunities her til læber. Den ene er i Fashion Punch, som er sådan lidt brunlig nude, og så er der Cream Pie, som er sådan lidt mere lyserød nude. Og jeg har taget to lip liner med. Jeg har i dag prøvet sådan noget plumping lip, hvad hedder sådan noget, treatment-agtige ting, så jeg tænkte, det skulle være lidt ekstra. Normalt så i hverdagen kan jeg godt finde på bare sådan en gloss på, så det kun er mine læber, men i dag der tænkte jeg, at vi skulle have en lip liner, og jeg har taget to forskellige med alt efter, hvilken en jeg vil have. Og jeg tror, jeg går med lip lineren fra MAC, og den lidt mere lysrød, nude-agtig læbe, og det vil jeg lige lægge, og så vil jeg selvfølgelig lige vente. Jeg elsker virkelig den her lip liner.
Den har sådan lidt sjov navn, så det skriver jeg nede i beskrivelsesboksen. Og så vil jeg lige smide noget gloss her på, som var Cream Pie. Det var også fra, ja, det kunne I nok gætte på indpakningen. Hvad hedder det nu? Patrick Star-kollektionen. Mm. Ej, hvor ser det flot ud, det her. Det blev en god læbe i dag. Hold da op. Hvis jeg lige her til sidst skulle give jer sådan et overordnet. Hvis jeg lige her til sidst skulle give jer sådan et overordnet over, hvad jeg synes om produkterne, så vil jeg sige, at jeg synes, de er rigtig gode. Det var egentlig alt, jeg havde for denne her video. Jeg håber, at I kunne lide at se med. Hvis I kunne, så må I huske meget gerne at give videoen et like. Og kommenter på kanalen, hvis I har nogle spørgsmål, eller I bare har lyst til at smide en kommentar. Så vil jeg prøve at besvare dem, så godt jeg nu kan. Og I må også meget gerne subscribe til kanalen, hvis I vil se mere til mig. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig, rigtig glad, og det støtter min kanal lidt. Hvis I har lyst til at følge med i livet bag kameraet, så kan I gå ned i beskrivelsesboksen. Der vil mine sociale medier som altid være skrevet. Og ellers så må I have det rigtig, rigtig dejligt, til vi ses igen.